Velkommen til december og til december mandala. Det er den sidste i vores år med de smukke mandalaer. Vi har ladet os inspirere af nordlys, og vi har brugt mixpakningen Aurora til den. De her smukke nordlysfarver kan man jo der er en rigtig skøn vinterstemning over dem. Jeg håber, I vil glæde jer til at lave den. I kan selvfølgelig også vælge at lave det her design i andre farver. Den er nem, den er enkel at lave. I skal kun bruge den fine kam og helping hand, og så skal I bruge rød pen. En 1/8 målbord, og selvfølgelig så er det her jo basis som ved alle de andre mandalaer. Prøv at lave den. Den er simpelthen så dejlig. Og så vil jeg gerne sige jer tak for alle jer, der har fulgt med i det her mandalaår. Det har været en stor fornøjelse at se, hvordan I har været med til at lave dem, og I har også været friske til at lave andre farver og små variationer. Det skal I have rigtig mange tak for. Har I først opdaget mandalaen nu, så hop ind på vores playliste. Der kan I se hele året. Og der bliver de jo liggende til at inspirere til at lave mandalaer. Mange tak!